Hej YouTube, velkommen til min kanal. I dag skal vi spille mod min ven. Han kan selv præsentere sig selv. Hej, jeg hedder Axel. Og husk at følge mig. Så Axel, skal vi, var det min bane, vi skulle, var det nogen af mine baner, vi skulle spille? Ja. Vil du spille AVP, eller vil du spille Deagle? Vi tager Deagle. Okay. Axel, vi tager den anden Deagle. Så. Nu bliver du wrecket, Axel. Jeg kan alligevel ikke finde ud af Deagle, så det er fint. Gør du ikke? Nej. Ej, seriøst. Det skal man ikke finde ud af Deagle. Nej, kan jeg sgu ikke. Det mener du ikke. Hvordan? Du mener det ikke. Du mener synes ikke, du ikke kan finde ud af Deagle. Er du helt seriøst? Nej. Du ved ikke, at Deagle det er et af de mest sværeste våben at blive god til. Den er fucking udfordrende. Hey. What? Så jeg lige det der sammen. Ej, okay. Axel kan lige lidt sammen. Get ready. The free fire zone. Nice, Axel. Hvad sker der? Det er giftigt, det skulle jeg nok lige have sagt. Maybe. Let's go. Men vi... Hvor fanden er det lyd af? Jeg ved ikke lige, hvad Mette kom over for det. Øj, du er heldig! Hvad sker der? Lock and load. Jeg ramte dig. Nej. Yes. Jeg kan godt lide, at du siger pisse 6 sekunder eller noget før eller efter. Move it. Fuck. Yes. Nej. Waka. Kunne du så se mit hoved? Ja.
Yes. Det kan lige blive bedst. Let's go, let's go. Lille Axel, kom nu, frit frem. Kom frit frem. Nej! Push, push, push. Du irriterer mig, Axel. Mener du? Jeg havde 13 våben. Pis! Lord! Alright, gentlemen, this is it. Nå, jeg vandt. Nå, går du kun til 6? God game, Axel. Ja, den går kun til... Nej, den går på tid, Axel. Ah. Jeg skal lige invitere dig til en ny lobby. Ja, ja. Jeg vil lige se, om jeg kan få det der ordnet med mit Steam. Okay. Der... Indstillinger. Nej. Spilindstillinger. Nej. Heller ikke der. Heller ikke der. Heller ikke der. Hvor er det, man får det til at være på dansk henne? Jeg skulle da ingen anelse om. Har du det? Hvorfor skal du have det til dansk? Fordi det skal jo. Nej, det er ikke noget det der. Fordi det er på engelsk. Jeg kan ikke forstå det på engelsk. Hvordan fik du det overhovedet til engelsk til at starte med? Ja, det efter jeg fik det der med Cash Per, så var det på engelsk. Nå. Skal vi starte den, eller hvad? Hvis lige på se det, så kan vi godt. Hvad skal vi så prøve nyt ting nu? AK eller sådan noget. Vi kan også prøve, jeg kan lige hente et map måske. Okay. Men hvad kan måske være en god? Det der ser sjovt ud. Okay. Det tager vi. Okay. Ej, undskyld. Er du gået i gang? Ja, jeg er på vej ind. Men det er sygt, du har sådan en hurtig computer, Axel. En bærbar til 14.000. Nå, jeg husker lige at skrive noget i kommentaren, hvis I synes, jeg skal lave nogle videoer om H1. Altså H1 The King of the King, tror jeg nok det hedder. Hedder det ikke det, Axel? King of the Kill, eller King of the Hill? Ja. Kom an på, hvad for en, om I vil have demoen, eller om I vil have den rigtige. Jeg skal bare skrive noget i kommentaren, hvis I gerne vil have det. Husk at skrive det ned i kommentaren. Og husk at subscribe mig og følg mig. Har du ikke subscribet mig, Axel? Jo. Funny Mayo. Jeg har faktisk også et fedt map, som jeg skal vise dig. Ja, men jeg skal lige ind på det her først. Ja, selvfølgelig. Du er inde, hvor Axel? Det siger Ja, nu dit er A. jeg. Det siger dit A på map, hvor man så er der slet ikke et A på map. Måske er det fordi, at
De snyder mig. Jeg er Glock. XD. Jeg er USP, XD. All right, gentlemen, this is it. Counter-terrorists win. Rip mig. XD. Jeg skal have klokken. Nej! Let's go, let's go. Hvad fanden? Man kan ikke skyde gennem den der mur der. Hvad? Hvordan kom du igennem den? Jeg kan ikke igennem det pis. Axel, you can fall. Move out. Nej, Axel! Lad nu være! Men hvad? Ej, du... Ej, jeg tager på sådan en lille master, eller sådan en lille øre. Hvad? Ja tak, og så giv mig den blok der. Jeg kan ikke skyde igennem det lort. Nej, det kan jeg. Det er da ekstra fedt. Og jeg kan også gå ind og se på min YouTube-video, som jeg lægger op, at jeg ikke har hack på. Haha, you got no. Get ready. This is a free fire zone. Counter-terrorists win. Jeg kan ikke skyde igennem det. Fucking træls. Jeg elsker klok. Du skal også lige over på CTV, så om 2 minutter og 48 sekunder, så slutter det godt. Counter-terrorists win. Jeg giver op. Jeg kan ikke skyde igennem det pis. Jo, du kan. Sådan du ret. Prøv selv at se. Jamen det er fordi, du kan godt skyde igennem rørene. Du kan bare ikke skyde igennem det der træ der. Terrorists win. Se, det hjælper dig lige lidt på vej. Vent lige, Axel. Vent lige, Axel. Axel, ikke dræb mig. Jeg har lige en konsole, vi lige skal prøve. Time to No, earn okay. our stories. Det virker ikke. Holy shit, mand. Du styrer bare for vildt, Axel. Stay frosty. Terrorists win. Hvordan kan han ikke dø? Hvordan kan du ikke dø? Fordi jeg spammer derned. Hvordan kan du stadig ikke dø? Du skal jo dø for helvede. Fuck, jeg kunne ikke se dig. Dø, sagde jeg. Jeg kunne ikke se dig. Som virkelig glemt, hvis du skal sige. Nu skal jeg lave YouTube-video. Jeg tror, du kører. Let's go, everyone. Nej, det kan jeg ikke. Kun der var min venner der. Terrorists win. Nej, de kan stadig høre dig. Nej. Det vil jeg ikke. Push, push, push. Terrorists win. Axel. Nej! Hvad laver jeg? Hvad? Jeg droppede min Axel, USP. jeg bliver nødt til at... Sorry. Men jeg bliver... Hvad? Jeg bliver